Michael Aastrup Jensen, findes der overhovedet dokumentation for, at der er dyr, der er døde af sult i forbindelse med det der rewilding? Jamen svaret er ja, det gør der desværre. Og derfor så er det her jo ikke bare fordi, at der er nogen, som har set en video eller billeder af noget, som klart ligner dyremishandling, men faktisk er der også deciderede beviser for det. Men er det ikke det, der sker eller kan ske, når nu man forsøger at skabe de der naturnationalparker? Jamen, jeg mener altid, at ikke vi skal tillade det. Og derfor er det jo også, at Venstre faktisk er generelt imod hele ideen om naturnationalparker. Fordi jeg tror simpelthen ikke på, at det kan lade sig gøre. At vi både kan få indhegnet dyrene, og så samtidig så sige, at de her dyr nu får bedre dyrevelfærd ud af det. Altså, man kan sige det meget groft og enkelt. Jamen, så begynder man faktisk reelt at sørge for, at dyr tilstand, som aldrig ville være acceptabel, hvis det for eksempel var dyr på landbrug. Men det er så det, man åbenbart vil tillade samme, altså ekstremt dårlige standard for dyrene i de her naturnationalparker. Og derfor er vi imod. Men hele sagen, det drejer sig jo om biodiversitet. Hvorfor er du og Venstre imod, at man overhovedet skaber områder, hvor at naturen skal have lov til at trives? Jamen, vi er heller ikke imod selve ideen om, at vi skal have rewilding. Det er vi sådan, som sådan egentlig enige i, godt kan være en god idé. Ikke mindst set i lyset af, at man kan gøre det, uden at lave de her meterhøje hegn osv. Det der, hvor det bliver farligt, det er der, hvor du lige pludselig begynder at indblande dyrene i det. Hvor at du begynder at tage nogle dyr og sige, nu skal I leve som vilde dyr, som man gjorde for mange, mange hundrede år siden. Fordi sådan er verden jo ikke i dag, og sådan er dyrene heller ikke i dag. Verden har forandrede sig på en lang række områder, derfor kan du ikke genskabe en virkelighed, som der var for de her mange, mange, mange år siden. Og det er derfor, vi er imod den her sammenblanding af både dyr og rewilding, for det tror vi alle tager kun bliver en katastrofe. Den debat, som vi vil godt kan karakterisere som heftig derude, den drejer sig jo primært om dyrevelfærd. Er du enig med de mennesker, som demonstrerer derude i Mols Bjerge og ved Mols Laboratoriet, og som jo også tilsyneladende bryder loven i og med, at en kvinde er sigtet for hærværk ved at smide et æble ind til dyrene. Er du enig med de mennesker? Altså, jeg accepterer selvfølgelig ikke, at man gør noget som helst, som er ulovligt, og det vil jeg klart anbefale, man på ingen måde gør. Men når det er sagt, så må jeg indrømme, at jeg forstår sagtens de mange, mange mennesker, som er rigtig nervøse for dyrenes velfærd. Fordi der er desværre talrige eksempler på, hvad andre eksperter end dem Mols Laboratoriet har ansat, klart siger, dokumenterer, at det her det er overgreb på dyrene. Og det må jeg indrømme, det synes jeg er så alvorligt, at jeg og partiet jo også har taget initiativ til et sammenråd. Og det har vi her om få uger, hvor vi simpelthen vil også have ministeren til at gå aktivt ind i den her sag, for vi synes, den er blevet så alvorlig nu. Når Venstre de indkalder både miljøministeren og fødevareministeren i samråd om dyrevelfærden, Michael Aastrup, er det så ikke bare et forsøg på at skaffe nogle billige stemmer her før valgkampen? Er det ikke kun følelserne drejer sig om, og ikke så meget velfærd, dyrevelfærd? Jamen, jeg kunne da forstå det, hvis ikke vi havde kæmpet imod hele ideen før, men det har vi. Altså, vi er et af de partier, som har stemt imod helt fra starten af i forhold til naturnationalparker komme op og vinde, fordi vi mener ikke, det kan lade sig gøre i praksis. Og derfor så fortsætter vi kampen. Vi er bagud i forhold til det, fordi der er desværre også blå partier, blandt andet konservative og andre, som faktisk er for naturnationalparker åbenbart. Men det stopper os ikke, og derfor vil vi blive ved med at kæmpe, fordi vi synes altid, det er en hamrende dårlig idé, det her, og vi tror altid, det kommer til at gå ud over en lang række dyr, som vi synes er dybt sørgeligt, at det gør. Vi har afsendt nogle fotos fra de der rewilding-projekter til samtlige folketingspolitikere, som aktivt har stemt ja til rewilding. Vi har afsendt i alt 54 mails til de der folketingsmedlemmer, men ingen, absolut ingen, har ønsket at kommentere de fotos, som er udsendt eller afsendt. Der er heller ikke en eneste, som har været villig til at møde dig i en debat ude på Mols Laboratoriet. Hvad er din kommentar til det? Jamen, altså, jeg synes jo, det er så absurd, som noget kan være.
Fordi hvis ikke engang man kan stå til ansvar for denne meget vidtrækkende beslutning, som jeg tror kommer til at desværre få meget store negative konsekvenser for dyrene, jamen så må jeg indrømme, så synes jeg ærligt talt, at man ikke skulle have stemt ja. Og derfor så håber jeg, at I genovervejer den invitation, I har givet, fordi helt ærligt, ellers så skulle man have stemt nej i stedet for, hvis ikke man kan stå til ansvar. Og det sagde Michael Aastrup Jensen fra Venstre. Tak for at være med. Selv tak.